Total pedalhammer. Værsgo og gå mig op. Var der nogen, der sagde gerne hår? Har I set den her kram her? Den her kram her, den har en perfekt farve der. Den kan stile hår. Lige som det skulle være. Det er lige meget. Prøv at se, den kan holde alt. Den er fantastisk. Ej, jeg tror, gutter, vi har det altså også pænt. Det er altså det bedste køb i det. Altså du kan ligesom influere det her med, at når du bruger det her sammen her, så får du den perfekte hårstil. Altså det kunne ikke være meget bedre. De har det også kan. Jamen det er fordi, jeg har ikke råd til det her. Det er derfor, jeg prøver at sælge det her. Det er fordi, jeg har brug for flere penge her. Er dine sko til salg? Jeg vil gerne købe dine sko. Alt er til salg med mig. Prøv at se alt her. Alt lige fra mit hår til min krop og mine sko her. Jeg sælger alt. Jeg vil gerne købe dine sko her. Du køber skoene. Køber skoene. Jeg skal lige tænke om her. Altså de her sko, det er lidt shit. Nu må I lige... De der sko der. De der sko, de er faktisk rimelig fede. Jeg vil hellere have mit blå, men ikke for dine sko. Nej, jeg vil gerne købe dine sko. Du vil gerne købe Ja, jeg synes det. Køb dine sko er okay. Jeg vil have købt dine sko. Det er fint. Hvad skal du have? Jamen jeg tænker lidt med... Nej. Det er virkelig, I køber det her. Køber ikke kram. Sådan er det. God af, hvor er mine penge? Won't stop the beat and go!